Det her er Henrik Bæk. Henrik er rektor på Espergærde Gymnasie og elsker sit job. Han er en glad mand og har mange børn, eller i hvert fald elever. At have børn kræver meget arbejde. Derfor bruger Henrik masser af tid på sit ellers dejlige kontor. Han skal nemlig sørge for, at alle har det lige så sjovt som dem her. Når børnene leger, kræver det også meget rengøring, men det har Henrik heldigvis folk til, for han bruger nemlig meget tid foran computeren og ved telefonen. Men når der bruges så meget tid foran computeren og ved telefonen, er det vigtigt, at der er nogen, der tager sig af børnene. Derfor er det godt, at Henrik har sine voksenvenner, nemlig de dejlige lærere. Det er dem her. Henrik kan også være sur. Det bliver han, når man sover i timerne. Alle hans børn skal nemlig være de bedste. Men alt i alt er Henrik glad for sin arbejdsplads og sit andet hjem. Nu skal Henrik hjem, så nu vinker han farvel.